Ja, vi står her ved Starup Toftrups, den gamle brus, og her sidste år, der flyttede den jo så ud til hovedvejen. Og jeg står her med Mogens Vare, som er del af en gruppe, som har med projektet, lidt et projekt omkring, hvad skal der ske med bygningen. Mogens, I er en gruppe på dig, og så Susanne Tjade, og så Henning Sikker. Ja. Og prøv lige at fortælle lidt kort om, hvad det er, I har tænkt jer der. Jamen, Henning har jo været den udfarende kraft med at lave tegninger og idéer til, hvordan det kunne indrettes herude. Og ideen til det, det er faktisk, at den skal kan anvendes til alt næsten. Det kan både være til natur, folk. Det kan være til overnatning, det kan være til festlige lejligheder, det kan være, ja, gymnastik, unge bygning til unge mennesker. Ja, der er næsten ingen grænse for, hvad den kan anvendes til. Så I er meget ked af, at den bare skulle stå tom fremadrettet? Det ville være en katastrofe, også fordi at vi synes, at den er med til, hvis den begynder at falde sammen, altså hotellet kan vi se måske, vi ved, hvor den er, men det, hvis den begynder at falde sammen, så vil det være en forfærdelig bymidte, vi får. Ja. Og det vil vi være forfærdelig ked af, og det vil også være frygteligt for byen. Jamen, skal I have kaldt nogle borgere ind, eller hvad sker der? Eller hvad, ja, vi kommer nu her med et oplæg her. Nu er det første oplæg, vi lægger i video her, så folk kan se, at der bliver arbejdet med det. Så ved 1. september, der bliver indkaldt til et stormøde, hvor at vi kan fortælle noget mere omkring hele projektet, hvad det kan anvendes til. Vi vil også sørge for, at den juridiske del er på plads, hvordan man kunne lægge det sammen med, hvordan indbyggerne kunne etablere sig med i det, og også med fondsmidler, hvordan vi bærer sig med det. Men Mogens, vi kan da lige nævne her til sidste videoen her, der vil lige kunne se en plantegning over det, I har tænkt jer, og der kommer også lidt på skrift om, hvad det muligvis kunne bruges til. Så tak for interviewet, Mogens. Selv tak.